Lørdag 25. februar blev Kulturens Venner, Kulturhuset Den Gamle Biograf for Engesvang, nærmest løbet over ende. Op mod 1000 mennesker fra hele landet kom for at se den store udstilling af malerier, tegninger og illustrationer af Leif Ravn Jensen. En udstilling, der var arrangeret af Kulturens Venner, Engesvang Lokalhistoriske Arkiv og Klosterlund Museum. Flere end 150 malerier, tegninger, bogillustrationer og andre effekter fra Leif Ravn Jensens hånd blev presset ind i udstillingen. På vegne af Kulturens Venner i Engesvang, så vil jeg sige tak til de mange mennesker, som har lånt os værkerne. For mange af dem indeholder billederne et kært minde, en god historie, eller de er den smukkeste gave, man har fået på en af sine mærkedage. Eller måske er Ravn Jensen selv. Kulturens Venner havde gennem et halvt års tid ladet sive, at man var interesseret i at låne malerier, tegninger, tryksager og andre effekter fra Leif Ravn Jensens hånd, med henblik på at lave en enkelt dags udstilling. John Juel Eriksen, der samlede trådene, begyndte at få opringninger fra utrolig mange mennesker, der gerne ville stille noget til rådighed. Til sidst, da arrangementet blev omtalt i medierne, gik det rigtig stærkt med henvendelserne fra så at sige hele landet. Hele den sidste uge blev alle henvendelser besvaret med et nej tak, vi har simpelthen ikke plads til mere. Leif Ravn Jensen, der levede 1911 til 1993, bliver af mange betegnet som Danmarks bedste dyremaler gennem tiderne. I omkring 40 år boede han og hans kone Musse i Moselund ved Engesvang. Herfra drog Leif Ravn Jensen ud på jagtture og andre ture i naturen, hvor han hentede motiverne til sine utallige billeder. Han var autodidakt kunstner, uddannet skovfoged og arbejdede i mange år i militærnægterlejren i Kompedal Plantage nord for Engesvang. Han fik aldrig den helt store anerkendelse for sine oliemalerier, men han fik et kæmpe publikum som illustrator i jagttidsskrifter, bøger og Jyllandsposten, hvor han gennem mere end en menneskealder lavede den ugenlige jagtrubrik sammen med Silvanus.